Velkommen til femte episode af podcastserien Den Liberale Danmarks Historie. Podcastserien, hvor du får den undervisning, du aldrig fik i skolen. Mit navn er Anton Leopold Kro og jeg er politisk rådgiver her i Liberal Alliance. Og fundet også podcast -vært på den her podcastserie. Og i dag er min gæst Jens Wendel Hansen. Velkommen til. Tak for det. Du er historiker. Og ikke nok med at være historiker, så er du også en helt oplagt gæst til dagens tema, for du er nemlig forsker ved det der hedder Center for Grundtvigforskning på Aarhus Universitet. Ja. Og det er nemlig Grundtvig, det skal handle om i dag. vi kommer både forbi altså, hans centrale rolle i 1800-tallets historien, men også om mere specifikt hans rolle i højskolebevægelsen og i grundloven. Vi skal tale om det folkelige, om hvordan 1800-tallets historien er drevet nedefra. Og så skal vi også forbi Grundtvigs politiske ideologi, for der ved jeg, at du har nogle... Nogle, nogle sjove tanker om, hvordan at vi bruger Grundtvig i den offentlige debat her i det 21. århundrede. Men før vi kommer til alle de ting, så kunne jeg godt tænke mig at bare spørge dig sådan helt bredt. Hvem var Grundvi overhovedet, og hvorfor er det interessant eller værd at beskæftige sig med Grundtvig i dag? Grundvi var øhm, en, af, ja, en, af de mest, en, en af de mest skrivende personligheder, vi formodentlig har fra guldalderen. Fra, fra, fra jeg arbejder selv på Center for Grundtvigforskning, hvor vi er i gang med at og udgive alle hans værker, og det og er det, alene hans trygte værker, det er 37.000 sider, og det er, det er ganske pænt, og slår, øh, slå, slå, tror jeg, samtlige af de andre, med, med mange længder. Øhm, så alene det, det gør, at der er altså et kæmpe stort tekstkorpus, og en hel masse idéer, som er, øh, er nedfældet i det her. Grundtvig han var øh, præst, han var øh, sådan, hvad skal vi sige, pædagogisk tænker, han var også samfundstænker og samfundsdebattør øh, og øh, og så øh, hvad hedder det nok det han er øh, bedst kendt for i øh, øh, i i Dansk Danmark er han var salmedikter øh, og, øh, og har skrevet en tredjedel af de salmer der i øjeblikket er i folk øh, folkekirkenes øh, Så et, et meget øh, et, et meget sådan øh, omfangsrigt menneske øh, og, øh, og, øh, og til dit andet spørgsmål, det her med, hvorfor beskæftiger sig med ham i dag? Jamen det er egentlig grund og grund øh, med det mærkværdige argument, at, at fordi alle gør det. Altså, øh, sagen, er, at, sagen er, at man i, i en dansk sammenhæng har, har meget, meget svært ved at komme udenom uden uden Grundtvig. Og næsten alle partier ind, inddrager ham jævnligt. Og han er en af dem, en, en af de øh, skikkelser, man meget, meget hyppigt øh, citerer og meget, meget gerne vil være på hold med. Øh, og, og sagen er, at sådan er det nu engang bare blevet, øh, og det kan være lidt svært at forklare, men hvis øh, men det gør jo så også samtidig, at alle er nødt til at forholde sig til ham. Øh, hvis jeg skulle komme med et svar på, hvorfor det er blevet på den måde, så er det fordi, at hans tanker om, øh, hvad er det, folkeoplysning, øh, passer rigtig godt ind i vores, øh, i vores tanker om, altså i vores demokratiske tænkning, hans, øh, hans måde at fokuserer på det her med oplysning igennem offentlig debat er, øh, er meget afgørende for at man kan have en øh, fri debat som, øh, som, et, som er en præmis for at have et demokrati øh, så øh, der er en masse af de her øh, af de her af de her ting som faktisk egentlig er fundamentet for at man kan have et øh, ja den offentlighed som også er en væsentlig del af øh, af det danske demokrati og grundvis folkeoplysning og, og hans rolle i, i det danske demokrati, vender vi også tilbage til. Ja. Det er det, du nævner her med, at alle gerne vil være på hold med Grundtvig. Det synes jeg lige, vi skal dvæle lidt ved. For du skrev faktisk engang en, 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 synes jeg, rigtig god artikel i Weekendavisen, som du kaldte for, alle vil gerne være på hold med Grundtvig. Ja. Og, og, den indleder du med, at der havde været en anden artikel, hvor der var nogle forskere eller nogen, der havde skrevet, at Grundtvig, han ville have taget til VM i Katar. Og det ja. var altså, hvis folk ikke lige kan huske den debat, så var det jo, om det danske øh, herrelandshold i fodbold skulle tage ned til VM i Qatar eller ej, på grund af de her spørgsmål om menneskerettigheder. Ja. Og der blev Grundtvig ligesom brugt i den debat, for at sige, Grundtvig ville have taget sted og derfor skal vi også tage sted. Du nævner også det her med, at det er bare blevet sådan, at Grundtvig bare bliver brugt i flæng på alle mulige måder. Vi ser det også politisk, altså som du nævner mange ja. partier. Altså i Pelle Dragstads bog Nordisk Socialisme, så bruger han Grundtvig. Socialdemokraterne har brugt Grundtvig i flæng. Ja venstre, og nu sidder vi i en podcast-serie med Liberale Alliance. Ja. Øhm, den her VM i Katar-ting, altså, er, er det bare symptomatisk for den måde, vi, vi bruger Grundtvig på i dag? Ja, det vil jeg sige. Altså, hvad er det egentlig, egentlig på den vis, at hvad er det, hvis, hvis, du, hvis du appellerer til Grundtvig, hvis du finder et eller andet, som Grundtvig han, øh, hvad hedder det, altså, hvis du finder et eller andet citat, som kan bruges i en sammenhæng, og det er fra Grundtvigs side, så legitimerer det på en eller anden måde dit argument en lille bitte smule mere. Så vil jeg netop have sagt, så har jeg faktisk meget svært ved ren, historisk at forklare, hvorfor det lige præcis blev Grundtvig, men det gjorde det. Jeg har, jeg har, sådan, nogle, jeg har sådan nogle små bud, men, men det... Men, men det er ikke andet end egentlig sådan, øh, øh, sådan, sådan spekulationer. Men når du spørger om det her med VM i Katar, så synes jeg, at det var et, at det var et fabelagtigt, øh, fabelagtigt godt eksempel. Altså for det er så er historisk, som det overhovedet kan være. Øhm, og, men, men alligevel, der har man brug for at blande grundtvig ind i det her. Øhm, og, øh, og altså jeg tror, at der, hvor det egentlig gavner debatten, kan man sige, det er, at vi på en eller anden måde får sådan en en, hvad hedder det, et, et omdrejningspunkt, som vi altid, en, en eller anden form for referenceramme, som vi altid skal forholde os til. Øhm, og det gør måske egentlig, at vi taler mindre, mindre forbi hinanden, kunne det egentlig godt være. Altså, fordi at det hele tiden, eller fordi meget kommer til at handle om den her tolkning af den her skikkelse, ikke? Og hvad han har skrevet og sådan ting. Men det er meget symptomatisk, det her med, at i det øjeblik, at du inddrager Grundtvig, så har du på en eller anden måde et lidt mere fast ståsted i, øhm, i, i debatten. Grundvis, som styrker mig ja, præcis. <laughs> øhm, formålet med den her podcast er jo ikke at, at indskrive øh, Grundvis som en eller anden form for æresmedlem af Liberal Alliance, men hvis jeg alligevel skulle prøve at sætte en ord på, hvad, hvad, hvad jeg tænker om, om Grundvis ideologi eller hans, hans ståsted, så vil jeg kalde ham for, for klassisk republikaner. Og, og med klassisk republikanisme, så mener jeg ikke øh, den moderne form for, eller dagligdagsforståelsen af ordet, som i er være modstander af monarkiet, men klassisk republik republikanisme, som forstået i den gamle romerske tradition, men også i øh, oplysningstiden. Øhm, som i, man kan kalde det en eller anden form for sådan, forfatningsbaseret liberalisme, plus noget med det fælles bedste. Øh, altså der er øh, sådan en hovedsætning i klassisk republikanisme, er det romerske ord res publica, som bedst kan oversættes til sådan, de fælles anlægner eller det fælles bedste. Som jeg ser som kernen i Grundtvigs tænkning. Hvis jeg Nu har jeg udlagt ham som klassisk republikaner, hvad, hvad, hvad vil du sige til det? Det, det er nok egentlig. Ikke, altså det, det passer måske egentlig meget godt. Altså det er måske en meget god måde at beskrive det på. Man kan spørge sig selv, om det bliver så meget mere konkret af det måske. Men det, øh, men det her med det fælles bedste, det er helt klart en øh, altså det er helt klart noget af det, han, øh, han fokuserer meget på. Og hvad er så kilden til det fælles bedste? Jamen, der mener han netop, at det er et spørgsmål om, at det er i høj grad et spørgsmål om oplysning. På den måde er han faktisk øh, øh, meget sådan udpræget, øh, øh, altså, ja, barn af sin tid. Han er født i oplysningstiden. Øhm, og, øh, og, hvad hedder det, og, og kommer til at præge sådan dansk romantik egentlig. Også delvis med det. Og det, øhm, og det, kommer, det kommer for eksempel til udtryk ved, at hans... Øhm, altså, en af hans virkelig store kampe er kampen for trykkefrihed. Men det er ikke... Øh, det er ikke, den, er ikke, den er ikke ubetinget, altså, og det er ikke for trykkefriheden i sig selv. Det er ikke friheden for frihedens egen skyld. Øhm, hvad er det trykkefriheden? Det mener han, at det er fordi, at hvis, hvis øhm, øh, flest mulige, i hvert fald flest mulige, dannede mennesker, de har, øhm, øh, de har trykkefrihed, nøj, jamen, så når vi også et højere oplysningssted. Øhm, og det er jo også noget af det her med de her republikanske dyder og sådan nogle ting. Altså den her. Øhm, Øh, også det her samfundssind, der ligger i overhovedet, at vi alle sammen sådan, trækker på samme hammel, og vi alle sammen forsøger at øh, hvad hedder det, bedre vores samfund. Øh, og det sker jo netop igennem det her oplysning øh, Og altså, det er der, at øh, folkeoplysningen også er vigtig. Fordi øh, om ikke andet, så efter at man har fundet på det her med den almindelige valgret, som Grundtvig ikke er ikke... Det er, han, han, siger, han siger selv direkte, at jeg er ikke principielt tilhænger af det i hvert fald. Øhm, men det her med at man lige pludselig får en meget meget bred valgret, Nå, men det gør jo så omvendt, at der grundlæggende sådan ligesom accepterer, at det kan vi altså ikke gå tilbage fra nu, fordi det vil skabe øh, politisk ustabilitet og sådan noget. Nå, men så, så, så er vi nødt til at tage konsekvensen af det, og så skal folk enten med os oplyses, fordi ellers så ellers så skaber det jo problemer. Det her med at vi har så mange der skal stemme, men at der ikke er lige så mange der er altså øh, hvad hedder det? Ja altså Måske egnet til det, kan man sige. Du kommer ind på egentlig det helt rigtige ord her med folkeoplysning og med dannelse. Og, og det er jo sådan nogle ord, der i hvert fald går igen for Grundtvig. Jeg tror, de fleste, der har gået på enten en grundviansk friskole, ja. eller en efterskole eller højskole, de kan ligesom genkende de her begreber. Ja. Øhm, hvorfor var det så vigtigt for Grundtvig, det her med den folkelige dannelse? Altså han gik også meget op i, at det var de uddannede eller de lavt der skulle dannes. Ja. Det... Det er der nok to forskellige årsager til. Jeg tror, at det starter i et mere, øh, hvad skal vi sige, øh, i en. Øh, jeg, tror, jeg tror, det starter egentlig, egentlig i en lidt mere sådan i et øh, et pietistisk gørne ved ved, ved grundpip, øh, for sådan at gøre det rigtig kedeligt. Men det her, øh, altså det her med, at det er vigtigt for alle øh, og øh, altså og øh, og selv tage stilling til sin egen religion. Religionsfrihed er enormt vigtig for Grundby. Men det betyder også, at... Øh, øh, det betyder også, og det er jo et i sig selv, og grunden til det, det er, at hvad hedder det, øh, altså sådan noget som trykkefrihed, det kræver ligesom, at folk er fornuftige, og det kan vi altså ikke regne med, at alle er. Men til gengæld, sådan noget som religion, øh, re, religions, øh, religionsfrihed, det er begrundet i, at religion, det kommer med, at man følger sin samvittighed. Og hver ens samvittighed byder en, og det kan man ikke stille sig til dommer over i, i betragtning. Der er ingen, der kan stille sig til dommer over andre folks samvittighed. Og der ligger det her i, jamen altså så er du jo også nødt til selv at kunne tilegne dig, øh, øh, hvad hedder det, Bibelens ord og, øh, altså, og åbenbaringen, og det at tro i det hele taget. Du er nødt til at kunne synge med på salmerne, og alle de her forskellige ting. Så det er vigtigt, at du lærer nogle af de her grundlæggende, øh, øh, hvad hedder det, grundlæggende... Øh, Øh, altså du har nogle af de her grundlæggende redskaber, som for eksempel det at kunne læse og skrive og sådan noget, for at du kan tilegne dig øh, det, her med, det her med religionen. Øhm, og øh, det det mener jeg er en meget, er en meget væsentlig del af det, men det, men, øh, men det udvikler sig jo så til det her med, altså at det også er en gavn for oplysningen, at der er flest mulige, som. Øh, Netop også i en periode, hvor man begynder at tale om det her med at være borger, ikke at være undersøgt, men at være borger, altså være, være, øh, være, øh, være aktivt deltagende i samfundsopbygningen. Altså at der så er flest muligt, som, øh, som netop får evnerne til også at bidrage til samfundets oplysning og opkomst. Ikke? Og, øh, og, det, øh, og det betyder meget for Grundtvig, og derfor der er det her med, det her med oplysning. Øh, folkeoplysningen, men også almindelig skoleundervisning og sådan ting. Det er vigtigt for ham. Og hvordan afspejler det sig i hans tanker om, om højskolebevægelsen og friskolebevægelsen? Så altså, der var jo de her latinskoler dengang, som var elitenskoler. Hvor man, ja. men, men han drømte jo om en sådan en folkelig forankret ja. højskolebevægelse. Ja, og der er mange forskellige grunde til det, men en af dem det er for eksempel, at latinskolerne er jo meget præget af det her med sådan... Øh, sådan klassisk dannelse, når man skal læse Cicero og Aristoteles og sådan noget. Og det, det, kan han bare grundlæggende ikke særlig godt med. Altså, fordi det har ikke, det har ikke noget med... Øh, i, i, en, i, en, grundvis betragtning har det måske ikke særlig meget med øh, folks levede hverdag at gøre, og det har ikke, øh, og, og måske endnu mere vigtigt, og det ved jeg, vi kommer tilbage til, men det her, med, det her med det nationale, det er heller ikke vores, og det foregår ikke på vores modersmål. Øhm, der ligger der det her det naturlige i sproget i den nationale historie i den nationale i det der er nationalt naturligt også i virkeligheden altså hvordan vi skal indrette vores samfund Nå, men der mener Grundtvig, at vi først og fremmest skal lære af vores altså af vores egen arv. vi skal læse saxo, vi skal hvad hedder det læse øh, øh, hvad hedder han øh, øh, Ivar øh, så Vi skal læse alle de her gamle øh, gamle værker for faktisk at lære hvad er det der er sådan den sande danske måde at indrette sit samfund på. Vi skal ikke lade os så meget inspirere af tyskere, vi skal ikke lade os og, eller eller romere og grækere, men øh, lære at, øh, og lade os inspirere os selv. Og der ligger og det er en væsentlig del i det her med højskolen, det er det der med, at man skal have fokus på den nationale danse. Man skal have fokus på øh, sproget, man skal have fokus på historien, man skal også have fokus på mytologien, øh, nordisk mytologi, og hvorfor det? Altså, fordi Grundtvig, han er altså, øh, jo kristen præst, men det er fordi, at der ligger nogle sandheder i de her, øh, her mytologier. Noget som, øh, hvad hedder det? sådan nogle poetiske sandheder i i, i, i hvad hedder det i nordisk nordisk mytologi som siger noget om hvordan vi tænker samfundet som nordboer. og, øhm, og det hvad hedder det og det er han meget inspireret af og det er der hvor de her højskoler de skal spille en anden rolle men de skal også forberede øhm, de skal også forberede til øhm, hvad hedder det, altså til den rolle som man spiller ved en større og større folkelig øhm, Øh, hvad hedder det, øh, folket medbestemmelse, eller i hvert fald en større og større folkelig debat om samfundsanlægner. Øh, på det tidspunkt, at er, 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 er højskole-, er højskole den sådan udvikler sig, det er jo i 1830'erne og 1840'erne, og det sker fra et grundvist perspektiv i høj grad på baggrund af, at man nu har fået stænderforsamlingerne, de rådgivende stænderforsamlinger, hvor kongen spørger folket til råds, eller folkets repræsentanter til råds. Og det er de jo nødt til at være, altså så skulle de jo gerne kunne svare, kan man sige. Øhm, og det kræver altså noget dannelse, og, øhm, øh, og derfor der er det vigtigt, at man får de der øh, sådan, sådan, øh, øh, sådan altså institutioner, som kan virke til den her, eller her den her folkeoplysende øh, funktion. Og det, øh, øh, og, det, og det tænker han meget over, vil jeg sige, og han har også selv et projekt, altså det øh, selv et projekt om at få skabt en folkehøjskole i Sorø Øhm, som aldrig bliver til noget. Øhm, og det er nok egentlig meget kendetegnende virkelig at det eneste højskoleprojekt, som Grundtvig faktisk er engageret i og lever engageret i, det bliver ikke til noget. Til gengæld alle de andre, som bliver skabt af Christian Florer og, øhm, øh, og andre af de her sådan grund, øh, som ser sig selv som sådan grundviske proselytter eller disciple, jamen de øhm, hvad hedder det? Altså, der er flere af dem. Han, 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 han møder aldrig op på Røding Højskole, for eksempel, som er det her store, legendariske... Og den første højskole. Den også. første højskole, simpelthen. Ikke? Øh, I hvert fald den første danske. Det bliver diskuteret lidt, om det var den første. Men det er i hvert fald den første danske højskole. Det, øh, hvad hedder det? Altså, der, der, møder han, der møder han aldrig nogensinde op. Øh, og det interessante ved det her, er jo faktisk egentlig i virkeligheden, altså omvendt, så er det enormt interessant for dem, der skaber de der højskoler, altid at få Grundtvig med, altså de skriver alle til ham, altid til ham, om det er i jorden, at de nu opretter den her, om man ikke kan, hvad hedder det, på en eller anden måde sanktionere det. Øhm, og det. Og det viser, at det her, det er jo faktisk egentlig meget, meget gammelt, det der med, at alle mennesker, de skal øh, være på hold med ham. Altså det er sgu vigtigt, hvad Grundtvig siger. Og derfor der tror jeg også, at der ligger faktisk også noget i det her, for at vende tilbage til helt dit oprindelige spørgsmål, det her med hvorfor vi bruger ham sådan, der må ligge et eller andet, som simpelthen er grundvis personlighed, fordi allerede øh, hvad hedder det, allerede i 1830'erne er det enormt vigtigt for Christian Flor at få altså at få øh, hvad hedder det, at få Grundtvig med i det her øh, i det her -projekt, ikke? og der øh, og, og altså, det siger noget om, at han må have været en stærk personlighed, han må også have Øhm, han må også have, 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 skabt et eller andet, hvor det var meget vigtigt at få ham med. Eller vil have grundvisk. Præcis. Ja, præcis. <laughs> men, øh, han tog ikke på Røding Højskole, så han vil sikkert heller ikke have taget til VM i Katar. <laughs> øh, lad, os, lad, os, komme videre. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at tage både dig og lytterne med bag sådan tankerne omkring hele den her podcast -serie, fordi da vi sådan diskuterede navnet, så vi har valgt at kalde den, den liberale Danmarks historie, men vi overvejede også øh, navnet Danmarks historie nedefra, eller Danmarks historie fortalt nedefra. Og det er jo netop ud fra den, faktisk den tankegang, du lige har, har forklaret, med at vi har brug for folkeoplysning til at kunne være dannet borgere i et frit samfund. Altså der er nogle forudsætninger for det at kunne leve i et demokrati, og hvor du har stænder, altså før demokratiet med stænderforsamlingerne. Øhm, og at det egentlig er det, altså det civilsamfundet nedefra, det er frivillige kræfter, der, der driver øh, udviklingen. Var det også sådan grundt, så det, altså nu har du egentlig kommet lidt ind på det allerede, var det vigtigt for ham, at det var, det var nedefra? Øhm, det er faktisk egentlig et lidt svært spørgsmål at, øh, at besvare helt præcis. Altså, han er grundlæggende imod enhver form for øh, revolution. Øhm, så det vil sige, at der hvor det, det der nedefra, at det bliver taget til dets yderlighed, det er han det er han meget stærkt imod. Enhver form for samfundsudvikling, det skal meget, meget gerne ske på den måde, at man på en eller anden måde har fået. Øhm, bearbejdet øh, kongen, han er netop ikke republikaner, han er realist, ud over det hele. Ikke? Øhm, men, øhm, altså, altså hvad hedder det, at man gerne skulle have bearbejdet øh, magthæverne igennem en eller anden form for offentlig debat, til at tage nogle skridt. Og der kan man jo godt kalde det nedefra, men det er meget, meget vigtigt, at de her rene, rent lovgivningsmæssige initiativer og sådan noget, at det sker ovenfra. Øhm, han... Øhm, han øh, beskriver det flere gange som et, øh, øh, som et samarbejde mellem konge og folk. Og det er faktisk noget, der bliver bragt videre i sådan, den moderate venstrebevægelse i slutningen af 1800-tallet, starten af 1900-tallet, hvor er målet med fx noget med parlamentarisme og sådan egentlig ikke er at sætte kongen ud af spillet, men at skabe et konstruktivt samarbejde imellem, øh, imellem konge og folk. Og det er, og det er, det er en, en, meget direkte grundviske øh, grundvisk, grundvisk, idé. Så er spørgsmålet så, hvordan det skal ske. Og der er Grundtvig i lang tid enormt bekymret omkring det her med det besluttende parlament. Altså der vil han gerne have det der med den rådgivende instans, men det giver faktisk egentlig på den vis også mening, fordi, øh, fordi Grundtvig egentlig har fat i det her med, hvad den offentlige debat gør. Den offentlige debat lægger også automatisk et pres på magthaverne, fordi magthaverne kan ikke i længden stampe imod den offentlige debat, hvis den offentlige debat bliver mere og mere entydig i en eller anden retning. Så til sidst så kommer magthaverne til at fremstå som illegitime. Ikke? Øhm, men der, øhm, altså, så det er et samarbejde fra grundvis side mellem, øhm, mellem konge og folk. Øhm, og, det, og det betoner han meget klart. Og det, og det ser han også som noget historisk begrundet, at det er sådan, man altid har gjort i Danmark. Men det betyder også, at folket som sådan, det er i udgangspunktet præget af en meget høj grad af lighed. Vi kan faktisk lige så godt komme til det spørgsmål om, om grundvis rolle i skabelsen af grundloven. Du, du nævner selv, grundvis, du har været grundvis skeptisk overfor for ja. demokrati. Øhm, men... Det, jeg betonede i starten, og hvorfor jeg mener, at han kan betegnes som klassisk republikaner, det er netop fordi, at når han argumenterede for, hvad der skulle være centralt i grundloven, så sagde han, at det skal være det fælles bedste. Ja. Altså res publica, direkte oversat nærmest. Øhm, vil du først forklare grundvis skepsis? Sådan lidt mere decideret, hvad var det, han var bange for ved indførsel af demokrati? Og så også, hvorfor er det, han mener, at, at det fælles bedste skal være kernen af grundloven? Ja. Eller ånden i grundloven? Hans øh, skepsis er først og fremmest det her med, at måden... Måden man jo få skabt den første grundlov på, det er ved, at der er oprør i hele Europa i 1848, og at, øhm, og at, hvad hedder det, altså at, at, kongen også får skiftet sin, sin regering ud i Danmark. Det sker i marts 1848. Øhm, og der er, altså Grundtvig bliver beskrevet i den periode, der går imellem det og så til... Øhm, til at man ligesom får lidt mere ordnet forhold, der bliver han øh, af en af sine venner beskrevet som, at han går rundt som øh, en, en løve, der fnyser i sit bur. Altså han er, han er meget ophidset over den her, øh, det her, han, han ser som, altså at det kunne være begyndelsen til en eller anden form for oprør, det her med, at folket har krævet, at kongen fyrede sin ministre, og det har han så gjort. Og hvis, hvis, hvis man skal forklare, hvorfor, så er det formodentlig, fordi at det er... Øh, Altså, han er bange for, hvad der sker. Han er bange for ustabilitet. Han er bange for, at der lige pludselig ikke er orden længere. Øhm, og, øh, og, der, øh, og, og, og det bliver han meget skeptisk over. Da han så selv bliver medlem af den grundlæggende rigeforsamling, så kan man godt se, at der sker et eller andet. Han bliver lidt mere positivt indstillet over for projektet. Det er der sikkert mange politikere, der kan kan genkende gætter jeg her sådan lidt fragt, at lige så snart man selv er en del af det, så er man er lidt mere, lidt mere rolig for hvordan øh, altså, øh, udviklingen der kommer til at, at foregå, ikke? Øhm, men men øh, men i hvert fald øhm, Grundtvig øhm, begynder at se det her som trods alt en eller anden form for national projekt, men han er ikke øhm, han er, ikke, han er ikke begejstret for ideen om et øh, om et besluttende parlament, fordi det vil skabe partidannelse og det vil skabe national splittelse. Og der er, øh, og hvad hedder det, og der er, altså det er han meget, meget skeptisk overfor. Han er også, øh, han er principielt ikke tilhænger af, af den almindelige valgret, øh, og det har formodentlig noget at gøre med, at han ikke mener, at folk er dannet til det. Altså, man har ikke fokuseret så meget på, at folk, de skal kunne tage stilling til samfundsanlægnerne. Øh, og, og i stænderforsamlingerne sidder der kun... Et, altså, det er altså et relativt lille udsnit af den danske befolkning. Så derfor, man kan ikke være sikker på, hvordan det går med det her med, at, øh, at den almindelige altså valgret, den bliver indført, og at det er øh, op mod 15 procent af befolkningen, der lige pludselig får stemmeret. Det lyder meget lidt, men det er meget i midten af 1800-tallet. Øh, og, øh, øh, og altså... Men, men det, første, det, der først og fremmest er et problem for ham, det er i virkeligheden det her med den nationale splittelse, og navnligt på et tidspunkt, hvor man absolut ikke har behov for det. I 1848 er, er Treårskrigen også startet, øh, som er, er en intern borgerkrig mellem de øh, tyske og de øh, danske indbyggere i, øh, i det danske monarki. Og, øh, og hvad hedder det, der har man virkelig behov for at stå sammen som danskere så nytter det ikke noget lige pludselig at begynde med, altså, altså med politisering og splittelse og partidannelse og sådan noget. Grundtvig siger flere gange, når han bliver spurgt til, hvilket parti han tilhører, så, så siger han, at hvad er det? jeg kender kun et parti, og det er det danske. Så, så, det er i meget høj grad det, det her med faren ved politiseringen, som ender med, at det ikke længere handler om oplysning, men at det egentlig handler om partisager og splittelse og, øhm, øh, ja, og altså også national splittelse, som kan, som kan betyde Danmarks undergang. Simpelthen. Og der er vi så tilbage i, i grundvis altså nationale forankringer, og hvorfor det er vigtigt, ja. at, at han var jo også bekymret for, om Danmark kunne blive fortsat som nation, og det var også, måske derfor, han ja. gik så meget op i, at, at al den her dannelse den var forankret i, ja. i dansk øh, kultur. Altså efter, efter tabet af Norge i 1814, der er Danmark, øh, altså der går Danmark til Elben. Det er ganske vist lidt mere end nu, men man lever også i noget farligere tider. Og det er et stående, øh, det, er et, det er et stående spørgsmål, om Danmark kan få lov til, eller det danske monarki, som også øh, indbefatter Slesvig og Holsten, altså går ned til Elben, om det kan få lov til at bestå som selvstændig stat. Øh, og det er, der, jo en masse, der tager forskellige, øh, øh, hvad hedder det, øh, Altså det, det er der en masse, der ser på på forskellige vis. Altså, jamen, hvad er alternativet så, øh, hvis nu vi ikke kan få lov til det? Men er der en ting, der for Grundtvig i hvert fald er afgørende, så er det, at man holder fast ved sin nationalitet. Man, for, man holder fast ved det her skæbnefællesskab der ligger ved, ved det at være dansk. Øh, det er afgørende. Så øh, ikke helt skævt med, at han er klassisk republikaner, men først og fremmest er han dansker. Ja. Øh, jeg tror, vi alle sammen er blevet øh, klogere på Grundtvig i dag. Jeg vil sige øh, tak for, at du vil deltage, Jens Wendel Hansen, forsker ved Center for Grundtvig Forskning ved Aarhus Universitet. Og tak til alle lytterne for at have været med til nu i den femte episode af den liberale Dansk Historie.